Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille sammen med min ven Jonas. Og som I kan se, er vi inde på Fortnite. Jeg tænker, jeg tror faktisk, det er Jonas' yndlingsspil. Det er i hvert fald mit yndlingsspil. Så jeg tænker egentlig, vi skal ringe til ham. Okay, han ringer mig faktisk. Jeg har startet videoen op. Du kan lige sige hej, Jonas. Hej. Ja, så er du med. Så er min søster Jonas ringet. Så jeg håber, at I tager godt imod, at vi har en ven med første gang. Så lad os egentlig bare komme i gang med gamet. Vi skal lige gøre det om til en duo. Jeg har gjort det om til en... Jeg har en duo nu, eller...
Bye-bye.